Gem granaterne til dem. Lad være at bruge dem på, hvis de har med en F-fototusser. Men vi spawner da, når de kommer, gør vi ikke? Jo. Så. Jeg er bag dig så. Au, de glider med hårdt, mand! Det siger du ikke, mand. Baby. Altså, kan vi ikke bruge det? Jo. Oh. Kom mig i fucking gang, mand. Hold dig væk. Au, nu røg jeg ud af kroppen. Fuck, de gør meget skade, mand. Og det kan gå igennem væggen. Skyd på ham. Han er væk. Var der ikke ham der? Åh, oh, ups. Sådan, sådan. Ja, yeah, I know. Tror jeg, der var døde inde her. Ah, ja, det gør du. Så det ikke. Han har mistet sig godt. Der. Au, for fanden, det kan jeg mærke. Er du død? Nej, jeg er død ikke. Okay, godt råd. Lad være med at prøve at forsøge at gemme dig i elevatoren. Det er en dårlig idé. Spawner lige bag ved mig. Hey, jeg kan tage ham nu. Jo, ja, det er fordi han ikke har noget skjold. Ligesom ham der, han heller ikke noget skjold nu. Væk, væk for fanden da. Hvor skal vi nu hen? Elevatoren? Jo. Jeg ved det. Og jeg ved, som jeg gør. We thank gik... you for your cooperation. Er jeg gigantisk på din skærm, hvor jeg har taget hans krop? Ja, du er i hvert fald to gange så for stor, som jeg er. Nå. Og jeg kan ikke komme ind her, mand. Jeg forstår. Duk. Prøv at dukke dig. Jeg kan ikke komme ind. Det er brede lort, mand. Jeg kan ikke komme ud af kroppen. Ja, men vi skal heller ikke. Jo, vi skal sgu. Jo, du holder kontrol inde. Okay. Så kommer du ud af kroppen. Men på den måde, jeg er slow-mo, så det er samme. Ja, men det er bare proces. For mig. Fanden er så fed, at han kan komme ind ad døren, man. Åbner nu. Og så står der en bataljon kommandosoldater på den anden side. Der står en og slår på dig bag dig. Ja, men det er godt. Bare giver du et skud. Melee. Åh, så bliver det knap. Åh, oh, det var dig, jeg kan leve. Ja, vi kan ikke komme videre. Pisse af med jer! Hvor mange er der, mand? Seriøst? Prøv at bare slå på mig. Sådan, sådan. Vete for, at der bliver. Jeg kan ikke gøre noget, før du kommer. Der står vete for, at der bliver. Det betyder, at vi skal vælge noget herinde. Der kommer flere nu. Skal vi noget her? Ved ikke. Kan vi ikke komme den vej nu? Ved ikke. Jo, vi kan komme den her vej nu. Hvad vej? Eller kommer vi herfra? Vi kom derfra. Der står bare en for alle flere, det betyder, vi skal herind.
kan være, at den dør der skal lukkes, før at den anden går åbne. Sådan der. Oh my god, man. Hvad er det, en pumpe, der står og pumper den der dør ned, eller hvad? Prøv at høre. Verdens langsomste lukkende dør. Det ser du ikke, mand. Det er godt, det er ikke mig, der arbejder her, mand. Go to the west tarmac and evacuate, intercept Beckett before they leave. Wow, der røg den bygning. Det tager. Ja, stadig en bygning. Fucking space commanders. Hey, der er mech. Der er mech. Det ved jeg godt. Kan du tage den? Det er den. Jeg har en, så. Er der en mere? Ja, der. Hvor? Det er venner for mig. Ja, og der er en space commander lige bagved dig. Han skred igen. Får du de laser? Fucking face commander, dø med jer. Quickly, let's get this over with. Og det er en af de store. Nu har vi et problem. Eller hvad? Jeg kan ikke finde, hvem den skal skyde på! Han går efter mig. Eller han prøver at gå efter mig. Nu går han efter mig. Lærer dig, mand. Han bliver ved at dreje rundt om sig selv, så lader mærke til det. Ja, det lader jeg godt mærke til. Fucking face commander. Død. Og så overheater min kanon, ikke? Skyd på den anden. Han er død. Det hjælper ikke noget, så han er død. Når de springer så sølv i luften, kan du ikke gøre noget. Og hvad er tippen? Terminal Victory. Du får en af tippen per bane, du spiller. Just leave me be. Faxi Kondi med druesukker. Tager du bare hans krop, mand? This will kill him. Hvis jeg til gengæld slipper for hele tiden at skulle besætte folk, så vil jeg være meget glad for at bruge hans krop i stedet for. This will kill him. Jeg tror, han fik sin ønske opfyldt. All the testing, the surgeries. They weren't able to create any new prototypes with Mother, so they used artificial means. He's like us, Mother. Or at least, manufactured to be like us. Så han er gensplicer. Fuck.
Fanden har han spist? Havrebrød? It is true, brother. Conception. I suppose, man. Back at the cross inside her! She's no longer your mother. Child. Must. Cannot be allowed to. Mega. Say hello to mother. Hvad, skal vi så kæmpe mod hinanden nu, eller hvad? Pas. Hvad ved jeg? Det går ikke. Så mener jeg bare. Er de to der retardet, eller hvad? De ser i hvert fald sådan noget. Hallo, hvordan vil du være, hvis du er opvokset i en, hvad er nu, i et laboratorium? Fucking cutscene. Mm-hmm. En halv time. Hallo? Ja. Se, du er fandme level foran mig, det er svin, mand. Du regner også bare at tage alle mine kills. Ja,